Jeg er snart ult. Han er stadig. Nice. We back in the game, altså. EK kommer her, eller... Nej. Og hvad laver Diana? Okay. Give it me fucking moves, altså. Ah, jeg kan ikke komme. Hvad er det, jeg laver med min hånd? Har du egentlig ult op, eller? Nej, der er. Okay. Hun hoppede ind i den. Okay, I'm a bit scared. Jeg får skudt op med 27. Level foran os. What the fuck? Men så er hun på level bag. Ja, okay. Så hun er nær med dig. Ved du, hvor sikker hun er? Nope. Stranger danger! Han er blevet ægget, det er sådan. Han er her nå. Okay, så er det sådan. Jeg har hørt det. Smile. Oh my god. Han er konstant hernede lige nu. Ja. Yeah. Okay, du er top. Okay. Hvor er ham så? Hvad skal der lige? Fuck. Til 3 tårn. Ej, okay. Okay, der er drager og venter. Måske kan vinde også få lov til at tage den. Vi har bare fået Kaktus, altså Diana har bare... Ja, Shaco bruger ikke... Altså, Shaco bruger tid på at dræbe folk, ikke på at tage objektivs, så vil jeg sige. Jo, for 3 drager og Harold, altså. Jeg tror også, vi har også fået... Ja, vi fik også Harold, ja. Ja, jeg tror ikke Shaco får gammel til dig. Hello. That hurt. Nice. Oh, pass out, Thomas. Oh! Oh, shit. Jeg stiller mig lige bag dig en gang her. Danger. Hvis der er en champion, der er mere end fucking rotte end Teemo, så er det fandme ikke noget. Oh, that me. Oh, jo. Ja, okay. Der er jo rotte kommet. Han er også træls. Men han er gået bot lane nu, så... Thank you.
Nice. Oh boy. Au. Surfing er måske meget poskere, men hun er virkelig også bare... Hun har ikke særlig meget escape, når hun først har sådan en ability til sådan noget. Ja, hun er også bare... Oh. Oh my god! Nej, jeg havde ikke set, at jeg blev ramt af væk, så jeg nåede engang at klikke ult. Thank you, Pelican One. Yes! Oh my god. Hvorfor siger hun held? Jeg valgte til at gå væk, for jeg vidste, at det var farligt. Okay, jeg kommer. Har hun ult oppe væk, fordi denne gang det er klar. Jeg har mig med det lige før. Jeg ved ikke, hvordan det skulle da, så. Ja, okay. Kom nu herhen. Okay, skal vi hoppe ind på Seraphine her? Ej, jeg blev ramt. Okay. Det gjorde ondt. I finally did it.